er blevet spurgt om, hvordan man kan undgå at sige Så det vil vi i dag komme med et råd til. Rådet hedder, hold pauser i stedet for at sige Og velkommen, Tore. Tak. Det der med at sige det er jo noget, rigtig mange af os gør. Det er relativt naturligt, og man kan meget, meget nemt komme til det. Fordi når man taler, så er det jo, lige nu så er det jo, det er jo mig, der er i fokus. Og når jeg er færdig med at sige en eller anden sætning, som jeg gerne vil sige, så kan jeg godt have en tendens til at blive ved med at ville holde det fokus, jeg jo lige har skabt. Og så siger jeg imellem de her, imellem to sætninger. Så jamen, ja, nu er det jo mig, der skal tale, og det råd, jeg har med, er... ja. Så i stedet for at sige skal man faktisk bare holde pauser. Hej, jeg hedder Tore. Pause. Det råd, jeg gerne vil give, er sådan og sådan og sådan, pause, og den tredje information, osv. Og det helt skøre er, at sådan en lille tennisbold her, den kan faktisk virke som sådan et godt redskab til at huske en på at holde pauser. Mm-hmm. Vil du ikke demonstrere det? Jo, det vil jeg, fordi den her lille gule tennisbold, den er ikke kun god til at spille tennis med, den er nemlig også god til at fungere som sådan et lille gult punktum, når vi taler. Så når vi øver os derhjemme på vores tale, eller på vores oplæg, så kan vi bruge tennisbolden som en måde at huske os selv på, at vi skal holde pauser. Det kan fx se sådan her ud. Hej, mit navn er Ane. Jeg står her i dag, fordi jeg ønsker at give jer et råd til at undgå at sige Jeg er rigtig glad for at se jer. Tak for i dag. Verdens korteste tale, men om ikke andet et meget godt billede på, hvordan tennisbolden kan hjælpe os til at holde pauser i stedet for at sige Tore. Præcis. Når man starter med den her øvelse, det er jo klart, at når man står på sin kongres eller står og taler til sine medarbejdere, så skal man ikke lige have en tennisbold med op på scenen og stå og banke den i gulvet. Så den her, den er til at øve med. Så man starter med at gøre det meget eksplicit, som Ane lige vist. Og så, når man bliver god til det her, så kan man faktisk få fornemmelsen inde i kroppen af den her pause. Det kan være, at man starter med at banke den i gulvet, og så mere og mere har den i lommen. Og husker bare den der fornemmelse af at banke den i gulvet, men uden at gøre det. Og til sidst kan man helt smide bolden væk, og bare huske det, så er det ligesom inde i kroppen det her med at holde pause. Ja, som sådan en iboende ting i os, hvor vi bare ser det for vores indre blik. Præcis. Ja, så Retas råd i dag, det er... Hold pauser i stedet for at sige Præcis. Tak for i dag.